Det urbane gennembrud foregik i Danmark i de sidste årtier af 1800-tallet. På det tidspunkt var Danmark stadig hovedsageligt et landbrugssamfund med folkelige provins- og landsbykultur. Dog var der voksende industrialisering. Provinsbyer voksede på grund af den øgede beskæftigelse som resultat i den nye industri- og håndværksvirksomheder inden for handel og underholdningsetablissementer og den offentlige sektor. Dette førte til flere landbrugsarbejdende flyttede ind til byerne og provinserne for at arbejde. Særligt i København, men ikke kun i Danmark, det var også i store dele af EU. De store byer voksede og blev mere moderne, og der blev skabt beskæftigelse og nye industri- og håndværksvirksomheder inden for blandt andet handel og underholdningseksperimenter eller i den offentlige sektor. Dette har skabt en ny social klassestruktur med en stor arbejderklasse og med et stadig stigende middelklasse. Den nye sociale klassestruktur medførte nye boligkvarterer til den nye arbejderklasse, som med tiden skabte særlige boligkvarterer for forskellige grupper og særligt underholdningstilbud inden for teater, forlystelsesparker og større avismarked efter de nye befolkningsgruppers behov. Kunsten blev tematiseret af forfatternes erfaring og borgerskab i den nye og voksne samfund. Derfor er det nemt at se ud fra kunsten, hvilken periode den blev udgivet i.